Hej. Hej. Nikolaj. Velkommen her til Krisecenter Holstebro for kvinder. Tak. Så om du kan se, skal vi sidde lige her. Ja. Så var det et interview. Ja. Må jeg spørge, hvad det skal bruges til? Det skal bruges til et skoleprojekt. Det lyder spændende. Ja. Jamen, vi kan bare gå i gang. Kan du fortælle lidt om det sted, du arbejder? Jamen, som sagt er det et krisecenter for voldsramte kvinder. Så hvis de er blevet udsat for vold, så kommer de her. Også fra andre byer selvfølgelig. Ja. Hvilke følelser har dem, der slår? Efter en undersøgelse, vi har lavet og spurgt alle vores kvinder, så er det simpelthen en følelse af afmagt. Kvinder, de er under mænd, siger disse kvinder, vi har. Men det er de selvfølgelig ikke. Vi har lige rettigheder. Ja. Hvilken slags vold bruges der mest? Det har vi også spurgt vores kvinder om, og det er simpelthen fysisk vold. Og ja, det er fysisk vold. Ja. Og det andet, det er seksuel vold. Ja. Hvorfor bruger man vold, når man ved, det går ondt på andre, tror du? Det må være den der afmagt igen. Hvor for eksempel hvis du gik i 3. klasse lige nu, og de store havde sagt stop til dig, og du ikke forstod det, så giver de dig et slag i stedet for et stop, og så kan det være, at du bedre forstår det. Ja. Og det er selvfølgelig ikke rigtigt. Hvad sker der med folk, der er offer for vold, tror du? Jamen, de får jo ar for livet for det første, og så med følge af stress, og så kan de også få sådan en følelse af, jamen det er jo mig det hele, det er min skyld det hele, jeg er ikke god nok, ja, ligesom sådan en slags selvmordstanker. Ja. Ja. Tør de at gå sådan uden for krisecenteret alene? Ja, nogen gør, men så er der selvfølgelig nogen, der ikke gør. Og så er der jo nogen fra nogle andre byer, som der kommer her til Holstebro. Fordi hvis kæresten har adgang til våben, eller har våben, så skal de jo skjules. Ja. Så skal de væk fra den by. Ja. Har de normalt job? Altså, ja, nogen har. Der er nogen, der studerer lige nu. Og så er der selvfølgelig også nogen, der har rigtig god job. Og så er der nogen, der er jo lavere rangeret. Ja. Er det sådan, hvilken aldersgrænse? Er det mest unge, eller er det mest ældre mennesker, der bliver udsat for vold? Jamen, det er nogle rigtig gode spørgsmål, du har der. Jo, har du selv fundet ud af dem? Ja. Ja, det er efter en undersøgelse, så er det kvinder fra 25 til 30 års alderen med små børn, der bliver mest udsat for vold. Ja. Hvordan er fordelingen mellem drenge og piger, der bliver udsat for vold? Jamen, det har vi sådan en lille brochure om her. Jeg sætter ind også her. Det er nye tal, så det er 33.000 kvinder om året, der bliver udsat for vold. Men sådan cirka 8.000 mænd. Og det er for det meste i homoseksuelle forhold. Ja, det var godt nok stor forskel. Ja. Tak. Hvor udbredt er vold fra forældrene mod deres egne børn? Jamen, hvis man ser tilbage, 2 år tilbage, efter en undersøgelse, Sundhedsstyrelsen har lavet, så er det, de har spurgt forskellige 8. klasser, og 25% har sagt, ja, de er blevet udsat. Og det var 15. Det er altså rigtig meget. Ja, det er godt nok mange. Der er blevet udsat for, igen, fysisk vold, hvor de er blevet skubbet eller slået med en ting. Ja. Det var de spørgsmål, jeg havde til dig i dag. Mange tak. Jamen, det var da så lidt. Du er velkommen til at komme tilbage. Ja, tak. Lad Det ringe skal jeg til overveje.